Hej, jeg er ude og kigge lidt på området herhenne ved Kildegårdsskolen Vest. Syd for skolen der ligger et sportsområde. Sportspladsen den er sådan, ligesom selve skolen også er ud til Jordspringvej, der er den sådan flankeret af jordvolde med træer, og det er jo dejligt. Hen på den anden side, hvis man går ind, så nede på sportspladsen i den østlige ende ud mod Jordspringvej og Andeshaven, der ligger der et område, som for mange år siden var en basketbane. Den er ikke rigtig brugt til sidst, så der groede nogle små buske op. For nogle år siden, der blev noget af asfalten her gravet op, og der er blevet plantet nogle buske. Jeg er ikke rigtig sikker på, hvad tanken var, andet end at måske at gøre det lidt mere grønt. Jeg synes jo, at det her område det kunne godt blive brugt lidt bedre. Simpelthen blive lavet til at tage det sidste skridt, og så få det lavet til en rigtig lille park. Så jeg laver et borgerforslag, som man kan forhåbentlig får 300 underskrifter, så det kan blive behandlet af vores folkevalgte. Det betyder jo ikke, at de siger ja til det, men så får de da i hvert fald lov til at tage stilling til det. Jeg synes, det her område, man skulle for det første tage og så få fjernet resten af asfalten her, så der kan komme mere grønt. Og så er der jo blevet plantet en masse buske og træer, og de skal selvfølgelig have lov at blive stående. Mit forslag, der har jeg også, man kan se der står sådan et par buske her. De gamle buske, der har selv har fået lov til at gro frem her, og det er en lille bitte lavning i terrænet her, så jeg tænker, at man måske kunne lave et lille regnvandsbed, og hele området er jo også beregnet til, at heroppe i den anden ende kan der jo komme vand ind, hvis det er, at der er skybrud, sådan så her kan stå vand inde på boldbanen her, og der kunne man måske lave en lille grøft ned til regnvandsbedet, som så måske kunne komme til at være her. Hvis det her det skulle blive til sådan en rigtig park, som folk skulle gerne ville komme og bruge, så tror jeg det er vigtigt, at der bliver åbnet en lille smule op her i beplantningen ud til Jordspringvej. Jeg elsker træer, så jeg synes ikke, at det er den bedste ting at fælde nogle af dem, men så hjørnet herhenne, det er ud til krydset, ligger herude på den anden side med Jordspringvej og Andeshaven. Der vil jeg foreslå, at man fjerner et lille stykke af jordvolden. Det betyder desværre også, at man er nødt til at fælde nogle af træerne, men et lille stykke, både så man kan komme ind og ud her, men også at når man er herinde, det er lidt aflukket, man føler sig lidt, at man er uden for lands lov og ret, når man er herinde. Og det er der nogle mennesker, jeg kan personligt godt lide det, men der er nogle mennesker, der ikke bryder sig om det, så hvis man skal gøre det til et attraktivt område, så tror jeg, at det er måske en af løsningerne, at man kunne lave et hul i jordvolden her, så man kan kigge ud på vejen, og man også selvfølgelig ude fra vejen kan kigge ind. Jeg vil så også foreslå, at man gør det op i den anden ende her. Den jord, man så fjerner her, sammen med den jord, man måske så også kommer til at fjerne her, hvis man laver et regnvandsbed, det vil jeg foreslå, at man lægger herhenne, hvor der er et hegn, et metalhegn imellem boldbanen og området herinde. Der er sådan et kedeligt metalhegn. Der kunne man lægge det der, og så lave
også beplante det med nogle træer og nogle buske, og ligesom så man har en afgrænsning af parkområdet og boldbanen. Området her imellem den afgrænsning, som jeg foreslår, og så selve parken herinde, der vil man kunne lave en lommeskov eller en 2030 skov. Det kunne man jo lave i samarbejde med skolen herinde.